I hjertet af Nordamerika fødtes verdens mest berømte ulvehund. En ulv! Du skal hedde Hvidtand, og du bliver den bedste slædehund nogensinde. Baseret på Jack Londons klassiske roman. De følger dig ikke, før du har sat dig i respekt. Han finder kærlighed og omsorg hos menneskene. Og han lærer, hvor stor og farlig vildmarken kan være. Han er vist Fort Yukons evige skræk. Ikke også, dreng? Nå, jeg troede, jeg var Fortets evige skræk. Du er en engel. Det er I begge to. Men der findes også grådige mennesker. Hey, du der? Jeg sagde jo, at jeg ville betale gode penge for en køler som den der. Han er ikke til salg. Jeg skal min hund tilbage. Han vil fortryde, at han krydsede klinger med smukke smil. Glæd dig til den smukke og vidunderlige fortælling om ulvehunden. Og følg med ham på hans fantastiske eventyr. Sådan er det at blive voksen. Ulvehunden. I biograferne til december.